Vi er taget til bådhuset i Beder for at høre om nye både. Og en af dem, der skal forklare sig, det er Henrik Bak fra bådhuset. Hvad kan du fortælle om den her? Jamen, det er jo en af vores aller sidste skud fra Ibiza 911 Touringen. Ja. Som det her, det er den første, der er kommet hjem til os i den her model. Stor, fed, åben daycruiser til dagsture, og men stadigvæk med mulighed for overnatning i to kahytter. Og så er der jo en kæmpe Suzuki 300. Hvad kan du sige om den? Jamen, det er jo en af den nye Suzuki, som de startede med en 350 hestes, som de så har med dueprop, hvor de så har lavet en neddrosslet 300 hestes version med dueprop. Der så ikke er her lige nu, kan jeg se. Ja, det vi mangler propelleren, de er på vej. Og hvad er det dueprop kan? Jamen dueprop er jo to modsat roterende propeller, som modvirker det der momentvride du har i motoren, når du sejler lige ud, sådan så den bare sejler snorlige. Og optræk har du jo dobbelt berøringsflade med vandet, så du har meget mere bid, når du skal afsted. Men 300 heste, er det ikke lidt voldsomt til sådan en båd her? Slet ikke. Vi har en båd, der hedder 3,6 tons, så den her båd med op til 500 heste. Hvorfor er det, at det er godt med en stor motor? Jamen, stor motor. Men mange vil sige, at vi er lidt bange for stor motor og stor brændstofforbrug. Men her der er vi lige modsat. Jo større motor, mange gange giver det mindre brændstofforbrug, fordi den ikke arbejder så hårdt, og du har overskuddet. Jamen, det er jo lidt det, vi skal snakke om her, det er jo sådan lidt størrelsen på det her. Vi har jo den her fede lounge, hvor der er masser af plads til, man kan sidde og spise rundt om bordet. Det hele, det kan ligges ned til en solseng. Og vi får jo den her fede bredde på 2,95 meter. Det giver virkelig noget plads herop. Så der er noget at bevæge sig rundt på til dagsturene. Og så kan man lave lidt mad. Vi har køkkenarrangementet, der sidder herovre, hvor vi har Wallas dieselkomfur, håndvask og køleskab, og alt er standardudstyret i den her båd og står herovre i siden. Og så kan man, kan jeg se, slå en kalesje op eller hvad? Vi har kalesje, der ligger i garage bag i, der kommer op på gasdæmper i fuld ståhøjde på hele båden. Og vi har systemet herunder, hvor du står nu. Der kan vi lige vippe op her. Høner sidder på hængsler, vi lige lægger ud, og så er der solseng i det hele. Og dejlig adgang her til, når du skal ud og bade. Og vi har adgang ind og ud her, og her har vi vores til affaldssortering hernede i. Så er det dejligt at lige tage spanden op og tage med op, når du går op og tømme det. Og ellers så er det jo adgangen til din badeplatform, når du ligger for anker et sted og soler og hygger dig. Vi kan starte her med vores nye Suzuki. Er lige kommet med et nyt kildesystem, så du har ingen nøgler til båden. Det foregår med sådan en lille fjernbetjening, du bare har i lommen. Så du sætter dig bare ned i båden med fjernbetjeningen i lommen, trykker start, og så starter den op. Her har vi jo instrumentbrættet, er jo helt bare med to 9-tommer skærme. Fra Garmin, kan jeg. Fra Garmin, ja. Hvor du selv kan bestemme, hvad du vil se på dem. Hvor standard layoutet her er jo kortplotter på venstre hånd og motorinstrumenter på højre hånd. Og ellers har du dine kontroller til dit borgpæl og dit elanker. Og spiller det sammen med motoren, de her instrumenter fra Garmin? Det fungerer fint. Det er jo en standard NMA 2000 dataintegration i dag. Så de får al relevant data tilsendt fra motoren af. Og ellers så har vi vores kontrolpanel med diverse kontakter til lys og lanterner. Og vi har borgpropel og hækanker kontrol herfra også. Og et tiltret. Og så er der jo dejligt plads herovre, kan man se, hvor der kan sidde to personer. Ja. Der har vi vores fremadrettede passagersofa, ja. Hvor som du kan se, man sidder jo fortrinligt derovre. Og alt det hele er jo lavet sådan, så vi kan sætte kalesjen op. Og så har vi vores kontroller til vores to oliefyr. Båden er leveret standard med dobbelt oliefyr. Og det vil sige, at vi har luftvarmer på, til at vi kan sætte varme på herop og i kahytten, hvis vi skal overnat, så vi kan have det dejligt varmt. Vi har et vandvarmerfyr, som varmer en kølevæske op, ligesom i din almindelige bil og din bilmotor, hvor den bruger kølevæsken til at varme bilen op. Der har vi defroster ventiler hele vejen rundt langs ruderne, så vi kan tænde der og få varm luft op og afduk, mens vi sejler. Og det har så også den fordel, at det går på vandvarmeren. Så når vi ligger ude på vandet, hvor vi ingen strøm har, så kører oliefyret og laver varmt vand, som løber igennem vand, så vi har varmt vand til bruseren og til håndvask og alt det.
Men Henrik, det er også derfor, vi kommer op på 1,5 millioner kroner, ikke? For... Vi har den her båd med udstyret, hedder 1.499.000, ja. Er det dyreste på markedet for den her størrelse, eller hvordan ligger det? Nej, slet ikke. Slet ikke. Det er den her ligger til den gode side, hvor du får noget for pengene. Vi har en lækker, stor forkabine. Vi skal tænke på, at vi er jo stadigvæk i en flad cuddybåd, men vi har en forkahyt med 1,70 m i ståhøjde. Og dejlig, lys, rummelig kahyt med store panorama sidevinduer, glastag rundt i begge sider. Og der virkelig er noget plads dernede. Og der kan ligge to, i hvert fald der? Der er to sovepladser ude foran, og du har et lille sæde her ved siden af, der er beregnet til at sidde og skifte tøj på. Hvor du ligger på tværs, kan man se. Ja. Og så er der toilet også. Og så er der toilettet, ja. Som vi lige ser ind på her, som er et dejligt stort toilet med fuld brusebad. Men altså, en hel uge, det er måske sådan lidt overdrevet. Er det sådan en udvidet weekendcruiser? Det er en udvidet weekendcruiser, men det, der overrasker det her lige om lidt, når vi ser på det, det er jo, at det her det er ikke den eneste kahyt. Vi har jo en kahyt mere med en fuld dobbeltseng. 90x200x2. Som... Og Henrik, hvor er de køjer henne? De ekstra køjer, det er nemlig det, der er smart. Dem har vi herude, hvor du ikke skal lave op- og nedredning af din seng, når du står op, og du skal i seng. Når du skal i seng, så åbner du bare her, og så er din seng ret og klar, til du bare hopper i køjen. Sådan. Så er din køje klar her, så sover du, og så den her låd lader du selvfølgelig bare stå åben om natten, og så ligger du her. Og så kan du have et, altså hvis du glemmer at køre den helt op, så kan du have et henover her måske. Et... Ja, men det er fyldt, at der er stadigvæk fuld ståhøjde herinde, når vi står her under kalæsjen. Okay. Så det er ikke noget problem, det kan bare stå åben under kalæsjen, mens du sover. Og det var smart. Og du igen det, du kan jo bare gå i seng, og du har dine to oliefyr, der bare står og holder temperaturen, som du gerne vil have det.